Velkommen til Geografisk Have, hvor vi har modeshow i dag i bedste elverstil med blomster i fuld flor, og det er totalt magisk eventyr. I skulle være her alle sammen. Det er helt vildt. Og jeg vil gerne takke virkelig alle de skønne, vidunderlige mennesker, der har hjulpet fra Mirox-teamet. Alt fra frisører og make-up-artister, fotografer, stylister, hjælpere. Det er helt vildt. Tusind tak for en magisk, uforglemmelig dag her i Geografisk Have.